Den 22. november i år er det præcis 50 år siden, at USA's præsident John F. Kennedy blev myrdet i Dallas i Texas. I de 50 år, der er gået siden, har sagen udviklet sig til det, man kunne kalde århundredets største mordgåde. Bogen Mordet på JFK, som jeg har skrevet i anledning af 50-året, fortæller historien om mordet på Kennedy og om alt det, der er fulgt efter i de 50 år. Der gik ikke mere end halvanden time efter, at Kennedy var blevet skudt på Dealey Plaza i Dallas, inden Dallas politiet havde fundet det, de mente var deres gerningsmand, Lee Harvey Oswald. Og der gik heller ikke mere end to døgn, før Lee Harvey Oswald var myrdet af en natklubejer ved navn Jack Ruby. På den måde fik vi aldrig helt historien om, eller sandheden om det virkelig var Lee Harvey Oswald, der myrdede Kennedy den dag i Dallas. Og blot nogle år senere døde Jack Ruby selv i fængsel. På den måde har vi aldrig fået en endelig afgørelse på, hvem der egentlig skød Kennedy. Og siden er fulgt et ocean af bøger, film, musik og ikke mindst undersøgelser i kølvandet på sagen. Man kan sige, at med tiden er mysteriet og gåden egentlig blevet endnu større, og myten om Kennedy, myten om hans tidlige død, lever videre. Bogen Mordet på JFK prøver på dansk at skabe et overblik over sagen, og skabe et overblik over, hvad der er fulgt efter. Hvor står sagen lige nu? Hvad er der sket af nye ting? Hvilke nye oplysninger er kommet frem? Og den er skrevet, jeg har forsøgt at skrive den på en måde, sådan at danske læsere kan egentlig vurdere sagen, og ret beset også selv komme til egne konklusioner. Jeg vil gerne advare, at i det øjeblik, man dykker ned i sagen her, så er der detaljer alle vegne, og hver en detalje er jo med tiden blevet omdiskuteret, og man kan sige, en karakter som Ruby, som jeg nævnte til indledningsvis, ja, det er sådan en, der er blevet skrevet i sig selv et utal af bøger om. Den her bog prøver at give danske læsere et overblik. Og det er også sådan den her bog, at djævlen ligger i detaljen. Det er der, den spændende historie ligger, og det er jeg sikker på, at danske læsere også vil glæde sig over. Det er ofte sådan med den her sag, at enten så tror man på den konklusion, som Dallas politi nåede frem til halvanden time efter mordet, at Lee Harvey Oswald var den enlige attentatmand. Eller også så tror man på, at der stod en konspiration af en mere eller mindre stor størrelse bag ved mordet på præsident Kennedy. Det her er sådan i litteraturen og i alt det, der er sket efter, to uforsonlige opfattelser, og i hvert fald i en amerikansk kontekst, så er det to opfattelser, der står meget stejlt over for hinanden. Den her bog, Mordet på JFK, prøver at give et overblik, og den prøver også at diskutere begge siders argumenter, så når man som læser har mulighed for at danne sig sine egne konklusioner. Jeg håber, du vil nyde bogen. Jeg håber, den vil være spændende at læse, og være et godt supplement til alt det, der kommer til at ske i forbindelse med 50-året på Mordet på Kennedy. God fornøjelse.